Hvad har du i pukken der? Det er bare noget mel. Nå, må se. Ja. Det skal være. Det er da ikke, det er ikke helt rent, det mel der. Nej. Du har slet ikke, ikke rent mel i posen. Nej, det kan jeg godt se, jeg har. Det er noget, det er noget pomfrint. Ad. Ja. Nå. Det lugter det altså ikke særlig godt. Nej, det stinker ulækkert. Er der noget, er det der noget udtryk? Ikke at have rent mel i posen? Men det er det. Det er det. Det kender du måske ikke? Nej, nej. Altså, hvis man ikke har rent mel i posen, så betyder det, at man er skyldig i noget. Nå, okay. Nå! Altså, ja, okay. Det kommer i, altså fra en bagersvend, der stjæler for, har stjålet fra mesteren, og så rent har betydet i sin tid, at eller noget var stjålet, eller nogen, hvis nogen har stjålet noget, så var det urent. Okay. Okay. Eller ikke rent. Og så så har man så en bager, der stjal for sin mester, han. Så det vil sige til at lave sin egen kage, eller hvad man okay. laver. Hvis man så stjal noget mel for at sælge det videre, er det så varmt mel? Tænker bare sådan hælervarer. Det kan vi godt det, sige. Skal vi aftale det? Ja. Det er en aftale. Mel er også slang for kokain. Så ja. På den måde er det også... Ja. Det er heller ikke rigtigt mel, det der. Nej, det er med brun farin. Det er kuk med brun farin. Det er for mange ting.